Og hun er tilbage fra arbejde, og I er tilbage for at se endnu en episode. Velkommen tilbage. Så vores dejlige simmer klarer sig relativt godt på sit arbejde. Det skal ikke være nogen hemmeligheder, men altid kan gøre det bedre. Så ja, lad os komme i gang med at få trænet og... Ja. Jeg skal på arbejde i morgen. Og jeg skal lige sætte mig ordentligt til rette, mens vi spiller. Smarte dråber. Jeg får 16 dollar simmerdollar i timen. Op, vi fik gennemført den øverste. Og så skynd dig at gøre det, så vi kan komme til at blive bedre i den der. Hun er stadig energisk. Og den er gennemført. Løb i 2 timer samlet tid. Well, well, well. Skal vi på arbejde? Vi skal på arbejde i dag. Hvad så snakker man? Nej! Jeg tror, vi tager fri fra arbejde i dag. Hold da kæft. Jeg har lidt brugsbad mere. Wow. Og du laver bare... straks mad på komfuret igen bagefter. Hold da kæft. Jeg tror, at vi har... nej, man kan dø af hver anden spind, jo. Min simmer har ikke rigtig lyst til at lave noget. Lad os sætte os til at se noget... lad os se noget sport. Ja. Lad os få nogle venner over, måske. Lad os invitere... nu er hun glad. Hun er ude at løbe. Telefonen ringer. Don vil være med. Don, vi skulle lige til at ringe til dig. Og oh, nej, hun går der. Vil ikke klikke på hende, eller hvad? Don, min ven. Jeg fortæller dig, jeg har brug... for at være venner med dig lige nu.
for Shoaib. Now if we do. Ebony Darth. Oh. Lad os finde ud af alt vores anspændthed ud sammen med Don. Gora Uchme. Benorf Gorg. Snork. Han er træt nu. Det skal man ikke være nu. Skal du ikke drikke noget energisaft? Haftebump. Spørg om at flytte... Ej, der er fint i tøjet udenfor. Gora Uchme, Benorf Gorg, Snorps, Jungi Plavum, Chech Pimva. Bill, Tribna, Larkum Ina Pabar, Swizzle, Sabarba, Neeb Neeb. Chima Det er det, når man ser fyre i Sims gå og være snobbet. Og han gik. Så kan vi gå i seng. Nej. Hvad er det, nu gik han? Hvis I kan høre, jeg rykker rundt på mig, så undskylder jeg meget. Det er et meget sødt lille hus, det der. Jeg tror, det ville være 1000 gange nemmere at lave en Sims-serie, hvis man kun havde én person at fokusere på. Men at den ene person har det så svært, som stakkels Sylvia her har, så er det fandme ikke nemt. Vi går i fitnesscenteret. Det bliver hun glad af. Der kan hun være social og alt muligt andet. Først prøv at tage, vi tager i pakken, og vi tager alle vores venner med os. Det der med, at man bare kan rive stemmer ud af det, de sidder og laver i deres hverdag. Kom, vi skal i pakken! Hop, vi er i pakken. Ja, hvorfor var det, vi gik i pakken? Alle hendes venner løber. Jeg skal gå i fitnesscenter i stedet for. Og vi tager dem alle sammen med os endnu en gang. Jeg bestemmer, hvor i livet vi skal være. Så. Hvad så der? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre med min simmer, fordi... Hun laver jo de samme ting. Hun træner, møder folk, træner, hold kæft, han kan tage meget. Vi får skabt hende i hvert fald. Vi har... Ja, det går ikke. Vi har en solid lille vennebase her.
Hvis hun kan løbe uden sved, så skal hun lige tage sig et bad nu. Det som det her sted mangler, er lidt et køkken. Hvor folk kan få sådan mad eller proteindrikke. Det er det, det her sted mangler. Kan man godt købe det her? Det kan man. Nej. Hvor smart. Det koster ikke mig noget. Nej, hvor vildt. Ej, hvor spøjst. Man kan sådan for rigtig flytte ind i fitnesscenteret nu, jo. Nej, hvor lol. Nej, hvor godt ramt. Så kan vi også få lavet sådan en lille... Så kan de også få te og sådan noget. Kaffe. En mikron, bare fordi YOLO. Jeg er ikke nogen sted at sidde. Det er lidt synd for dem, er det ikke? Vi kan lige så godt... Vi kan gøre det godt, nu hvor vi gør det. Så laver vi nogle sidesteder udenfor. Så for sådan der. Nej, hvor rart. Så se, folk bruger det allerede. Til at lave kaffe og muligt andet. Og vi har brug for et bord mere. I'm sorry, du ændrer mega meget i spillet. Problemet er bare, hvis der går ind i lortet. Lav proteindrik sale. Ah, fordi vi er sådan en godt menneske. Rust. Drik den. Pludselig var livet i Sims i træningscenteret meget, meget nemmere. Vi kan godt købe løbebånd. Vi har et løbebånd derhjemme.
Nå, hun gang i. Ah, hun løber. Hun er meget energisk. Hun løber rundt om fitnesscenteret. Løb for helvede. Fuck it all. Vi skal til at finde ud af, hvad vi skal gøre med vores liv. Nå. Det kunne være, at vi skulle tage hjem. Nu skal vi på arbejde i morgen. Hvor blev hun af? Hun er der. Hjem. Så for den da. Belønningsegenskaber. Belønningsegenskaber. Simpelthen. Bevægelsesspillesystem i byg. Og vi er hjemme. Så. Vi er gode venner med Don. Han er så også den eneste af vores venner, vi ved noget om. Æg med toast. Gik. Stop. Lige nu bliver hun energisk af alt. Der vores præsentation bliver bedre af, hvis vi tager energis på arbejde, så lad os da gøre det. Jeg vil gerne give nogle knus. Går der godt nok mange mennesker rundt udenfor. Vi er så tæt på no level. God dang it. So close. So far. Well, vi ses i næste episode af Sims 4.